Og Frida sætter og piver igen. Jeg tror også bare, den er eneste. Ja, fordi jeg så Finland. Den her kalde, den er kæk. Hej Lasse. Ja, det er rigtigt, det er nede i Stockholm. Jamen, det er det også. Jo. Der kommer hun. Ligesom sang fra himlen. Jeg vil ride igen. Jo. Eller... Jamen, hvornår skal det være?